Starting recording! Ryk dig nu, dit fuckhoved, så du ud af fokus! Det er jeg sgu da ikke! Det kan vi ikke se herfra! Nej... Jeg gider lige blive siddende! Jeg synes bare, det er lidt... Sid stille! Hej allesammen, jeg er lige velkommen til den her video! Jeg tager lige det her om igen. Du... Hej allesammen, jeg er lige velkommen til den her video. I dag der har jeg Frederik med, som jeg sidder lige her med. Og i dag der skal vi lave en Get Ready With Us chit-chat. Og det er, at vi skal sidde og lægge makeup, mens vi snakker sammen. Og snakker til jer og alt muligt sjovt. Så jeg begynder lige med at tage... Vi har lige en lille limonade med. Det var bare sådan dobbelt så meget. Du har drukket meget. Der var lige et problems med camera. Focus. Jeg er ked af, hvis det var det, hvis der er ekko. Jeg tror jeg måske lidt, der er. Det er fordi, vi sidder i stuen. Jeg ved ikke, hvor voldbar jeg er. Jeg føler lidt, jeg er voldbar. Men det er jeg nok bare. Det ved jeg ikke. Så vi bare begynder med. Yeah. Vi har faktisk ingen specifikke ting at tale om. Jeg tror bare, vi taler. Men okay, jeg har fået den her nye foundation, som hedder Foundation Drops. Den hedder hashtag Foundation Drops. Og den er fra Gosh. Jeg har fået den sendt. Og den er voldgod. Den er sådan på variering med min... Hvad hedder den? Den der Dior, for fanden. Dior, hvad hedder den? Og Identitent? Identitent eller sådan noget, ja. Men det er sådan en vandlæsset en, som man bare kan ryste på den her effekt herovre også. Og den vil jeg sådan set bare tage på. Det er voldsmart med det her, hvor man bare kan... gøre sådan her. Nå, vi kan jo starte med at måske lige tale om guldtuben. Fordi at der er 2 dage tilbage, hvor man kan stemme på guldtuben. Jeg regner stærkt med at få den her op allerede i aften, det er derfor jeg siger det. Hvad hedder det? Ej, der er sgu 1 dag tilbage. Det er den 23. i dag. Oh my god. Ja, og det er sidste dag i morgen, man kan stemme. Og jeg er så vanvittigt spændt på den 1. august. Bare helt langt til mange måder og sådan noget. Fordi du skal huske, man ikke kan se dig, når du sidder dernede, ikke også? Ja, det er godt. Helt langt til mange måder og alt det der. Jeg glæder mig som en lille, lille pige. Jeg kan slet ikke vente. Det er virkelig, virkelig vildt, synes jeg. Uha. Og vi er så mange, der glæder os så meget. Det er så godt. Du skal selvfølgelig se det live, ikke også? Ja. Godt, fordi man kan nemlig se det live på Splash kanal. Den der er den første. Fra, hvad er det? 20? 20, man kan se det live på Splash kanal. Og man kan faktisk også have mulighed for at komme ned og se os på den røde løber fra 18 til 19 ved Bremen Teater i København. Hvor vi går på den røde løber skiftevis. Hvor man må komme ned og sige hej. Det må man nemlig rigtig gerne. Det kunne være voldfedt at møde nogen af jer. Og jeg glæder mig bare så meget, jeg har fundet kjole og alt muligt. Ej, ja. Det er virkelig, virkelig vildt, jeg glæder mig. Nå, hvad så, Frederik? Hvad så? Er det din tur til at snakke med, tror jeg? Hvad skal jeg se? Det ved jeg ikke. Så skal jeg ikke have noget spændende. Hvad? Skal jeg ikke have noget spændende? Sker der ikke noget spændende? Nej. Det tror jeg, det gør, Frederik. Hvad? Det ved du også godt selv, der sker noget spændende lige for tiden. Det er faktisk ekstremt meget mere spændende, end hvad der sker i dit liv. Hvorfor det? Hold nu kæft! Det er det. Jo, det er. Det er meget, det er en, det er faktisk måske lidt et tabu, egentlig. På en eller anden måde, og jeg snakker meget om tabuer, så det kan være, vi skal have det i et talesæt, Frederik. Er du med på det? Ja. Skal jeg, vil du ikke selv fortælle om det, eller skal jeg gøre det? Ja, du vil da gerne. Det er klart, Frederik, han er sådan lidt, hvad hedder det? Sådan, jeg ved ikke, hvordan man skal sige det. Jeg er lidt nervøs, fordi det er sgu ikke... Det er ikke hver dag, sådan noget sker. Men Frederik, han har besluttet sig for, efter lang overvejelse, at blive lavet om til en pige. Fordi at... det, jeg ved ikke hvorfor. Fortæl hvorfor. Hvordan tog du ind i beslutningen sådan? Jamen... Det var fordi, at jeg har altid sådan... Altså, lige siden jeg var helt lille og sådan noget, der har jeg altså lavet med Barbie og... Altså følte pigerne interessante og sådan noget. Og jeg har altid bare elsket makeup og stiletter og sådan noget fis. Så, men det har du så ikke. Og så har jeg altid bare følt, at jeg var fanget i en forkert krop, og nu har jeg egentlig fundet ud af, at det er jeg, så derfor vil jeg gerne løse om. Men nu er du også 18, ikke? Og så, men har det egentlig at sige, kan man egentlig godt blive lavet om, hvis man er under 18? Nej. Kan man ikke det? Nej. Det synes jeg, jeg har læst om, at der er nogen, der har fået gjort. Altså, du kan ikke blive lavet om, når du... Altså, jo, der er en pige i England,
Jeg kan ikke huske, hvor hun hedder. Nej. Hun er blevet lavet om. Jeg synes jeg også... Jeg ved, hun har også været igennem mega meget sådan noget psykologi og alt muligt. Det er også det, det skal man jo. Men altså, ja, man skal jo virkelig ikke glemme... Jamen hun var 14 eller sådan noget. Hold da op. Men der er også mange små børn, som der er 8 og sådan noget, som også finder ud af det. Men de bliver ikke lavet om. De får bare sådan nogle hormonblokader og sådan noget, så de ikke sådan får større hænder og større fødder og sådan noget. Ja, okay. Ja, men man kan jo både lave det, men kan man egentlig? Ja, det kan du så også. Du kan også godt blive lavet om til en mand og en kvinde, ikke? Jo, selvfølgelig. Det er bare. Ej, det synes jeg, det hører man ikke om så tit. Man hører sådan, måske sådan lidt jævnligt om det der, men det er jo tit. Men om det der med, at en kvinde bliver lavet om til... Nej, en omvendt, at en mand bliver lavet om til kvinder. Altså, jeg har faktisk en veninde. Er det rigtigt? Hun er... Hvad er det? Er hun 13 eller 14? Hun er 13, tror jeg. Og hun ville gerne være, altså, nej, hun vidste ikke, hvad en... Jo, altså hun... Altså hun har ændret sit navn til Chris nu. Ja. Og jeg ved ikke, hun ville ikke have lavet det der med. Det hun vidste ikke have lavet om. Nej. Det tror jeg ikke, men... Hun er meget drenge, har en mega dyb stemme og sådan noget. Det er jo faktisk en del af, at der er så meget drenge nu. Jamen hun har også mange mandhormoner, sådan hun har sådan hår og ben her og sådan noget. Ja. Meget og sådan noget. Ja. Hun er mega drenge i hvert fald. Ja. Ja, altså det er jo sådan, men det er jo altså, det er en stor ting, og det er egentlig et tabu. Altså der er mange, der synes, at det sådan er underligt, ikke? Mm. Altså, men nu har jeg været i Thailand, og dernede, der er sådan halvdelen af de kvinder, du ser, der har været mand. Men det er så heller ikke det samme mand, fordi det ligesom er. Der er det rimelig normalt nede. Men her derhjemme, der er det jo ikke så vold, altså det er ikke så normalt, vel? Men, men det der også, altså ja, man kender jo ikke sådan nogen. Det er jo så tit, det sker. Og det er jo bare heller ikke lige, det er jo ikke sådan, at du går til lægen, ligesom hvis du har i halsen, vel? Det er ikke bare lige, der er fandme mange ting, man skal igennem, for at det kan blive sådan gennemført. Ja. Altså, hvis du sådan, går til psykolog i fucking lang tid, eller sådan noget, det kommer ind på, hvor sikker man er, og hvor meget det føler, at der er tvivl i det, og sådan noget. Ja. Så starter du jo bare med hormoner, og så operationer, og så videre. Mm. Ja, man kan jo egentlig selv vælge, hvor meget man vil gøre. Ja. Hvad det hedder, der er en YouTuber herinde, jeg ved, hvad der er nok et par YouTuber egentlig, der har været mænd. Det tror jeg, der er. Jo, min yndling ser jo Gigi Gorgeous. Ja, ja. Det er også det, jeg skulle til at fortælle om, at Gigi Gorgeous, hun er, det ved folk godt, at hun er, altså hun har været mænd, ikke? Altså, det er ikke noget, hun holder skjult på nogen måde, på den måde. Og hun er det lækreste. Hold kæft, hun er lækker. Det er en hvor gammel er hun? Jeg tror, hun er 22 eller sådan. Ja, hun er ikke særlig gammel. Jeg tror, hun lige faktisk... Jeg fyldte 22 eller 23, jeg kan fucking ikke huske. Jamen, hvornår blev hun færdig med at blive lavet om? Det var i år i januar, da fik hun lavet det. Ja, der blev hun helt færdig også. Altså, der fik, tror jeg. Hvad fik hun lavet der? I januar, der fik hun lavet det dernede. Ja. Der fik hun lavet med JJ. Det hedder tissekron, Frederik. Ja, med JJ. Det skal du til at sige. Nej, for tissekron lyder for mig. Ja, tissekron. Ja, det gør det faktisk. Det er faktisk, hvor du lykker det. Ellers, jeg har ikke fucking flamt. Men det sjove er, at Frederik har altid været sådan, alle jeg hader med krejler, alle jeg hader. Og det er derfor, altså man har det altid, når man kender Frederik, så ved man godt, at han er sgu en tøs, altså han er en pige indeni, og derfor har man altid tænkt sådan, nå okay, altså jeg har da overvejet, om det var noget for dig, men men så har jeg så tænkt, han kan ikke lige lukke den, og sådan noget. Og der er sådan mange ting, man lige skal tage hensyn til. Altså. Men altså, du får ikke menstruation, det er jo røvsnyd. Han får ikke menstruation, og han, altså, du kan så heller ikke blive gravid. Og så heller ikke føde, nej, heldig. Men Frederik kan jo ikke have børn. Nej, jeg ikke børn. Og det er ikke, fordi jeg fucking hader børn. Fordi jeg elsker børn, jeg gider bare selv have dem. Fordi så vil jeg hellere rejse ud rundt og sådan noget, uden at være afhængig af børn. Enig. Eller, jeg vil gerne have børn, men ikke, altså, så vil jeg have rejst ud rundt først. Men alligevel vil jeg heller ikke have børn sådan sent. Forresten har jeg lige åbnet en helt ny 217. Jeg har en lige her, der er brugt, men jeg har næsten ikke købt en ny. Ja, det bruger jeg første gang nu. Virginity. Nå, ja. Men det er sådan lidt, at du kan ikke få børn, og du kan ikke, du får ikke menstruation. Det er virkelig voldfedt for dig. Hold kæft, det får blive sundere jeg derfor. Og så kan du blive ledet om til den nærmest lige det menneske, som du engang vil. Altså sådan, usynsmæssigt. Ja. Hvilket er vildt. Fordi jeg skal operationer og så videre. Ja. Men jeg har så kun lavet sådan tre ting i ansigtet. Så lavet pandeløft, næse, nej, jeg skal have lavet læber også, og skal have lavet den her. Hvad fanden hedder den? Kæber? Nej, hvad fanden hedder den her nu?
Kim? Jo, det hedder Kim. Det skal bare gøres mere rundt. Ja. Så du får lidt mere sådan kvindelige former i ansigtet, du siger. Ja. Ja, ja, men det er jo klart. Altså, at men det er ikke så, altså man kan jo få fandme, hvad med læber, det bliver bedre. Jeg vil gerne lidt større læber. Ja. Jeg kan kraftigt få lavet alt nogle dage, mand. Hvad så, skal du have nogle piercinger? Har du tænkt over det? Kvindelige piercinger, vil du have en navnpiercing? Nej, det ved jeg ikke. Altså, jeg har ikke noget imod navnpiercing, fordi det har min kusine og min søster har ikke mere. Og jeg gad ikke have det. Og sådan, jeg har ikke noget imod eller sådan noget, men jeg synes bare, det ødelægger kroppen. Hvis man har en pæn krop, så synes jeg ikke, det er ødelægget. Hvad så med flere tatoveringer? Frederik har tatoveringer, det der med så flere. Jeg skal have flere. Jamen, det skal ikke blive sådan en trucker girl. Det gider jeg kraftedeme ikke. Nej. At du skal blive sådan en Undskyld, du har taget min puder først. Nå, hov. Ups. Hvad finder min nu? Den har jeg ikke ødelagt. Ah. Du er sjov, Frederik, ja. Har du egentlig tænkt over, hvad du vil hedde? Ja. Hvad? Fordi alle de jo, det er overbevistigt, alle siger Frederikke! Ja. Ja, det er der, du skal væk fra, det der askepis. Ja. Det er vi ikke glade for her, jo. Men ja, det er klart, at det er jo egentlig overbevistigt, altså. Men de kan jo ikke, for fanden. Der er også, altså sådan, folk har også spurgt mig sådan, hvad skal Frederik hedde? Skal det hedde Frederikke? Nej! Ja, folk har spurgt mig. Har de? Ja. Seriøst? Ja, ja. The fuck? Folk synes jo, det er stort. Det er mærkeligt. Hvorfor? Ej, det er mærkeligt. Men jeg har så også, jeg synes virkelig, det er imponerende. Fordi den operation, Frederik skal tage igen, ikke også? Det er fandme ikke bare lige, det er kraftet med, hold da op. Stort. Ja. Meget stort. Jamen, det er sådan noget med, at penisen vender de ind af. Nej, det tror jeg ikke, der. Hvad er det så? Men det tror jeg, det er. Jeg har søgt på Google. Men jeg kan ikke huske, hvad de gør. Men de skærer op, og så hovedet. Ja, det bliver til... Det bliver til klitoris. Og klokkesækken, ja. Det bliver så sådan midt over. Altså pungen. Ja, pungen bliver lavet til skamlæber. Det er så mærkeligt, det er, at man kan det. Men altså, de bruger vist alle dele, der kan bruges. Ja. Altså, der er ikke noget, der går til spilde, du. Nu skal vi heller ikke lyde som sådan nogle børn, der ikke ved, hvad det handler om. Nej, det skal vi ikke, fordi... Men det er jo altså, bare det, du tror, fordi jeg har ikke undersøgt det så meget. Så jeg har kigget sådan set mange videoer og sådan noget. Jeg tror bare, man kan blive sådan lidt... Skal det der ske ved mig? Okay. Ja, men altså, jeg skal ind og snakke med læger og sådan noget om det. Så, ja. Ja. Så hvis nogen af jer, der har forstand på det og ved noget, så skriv til mig. Ja. Det kunne ikke godt være. Men det kan også være, at der sidder nogen derude, som egentlig har det på samme måde. Det er der jo sikkert ret mange, der egentlig gør. Ja. Altså jeg ser også meget op til hende der, Maria Henning. Hende der var med Fristet. Så ja. Den første sæson af Fristet. Hvor det, hun har skrevet en bog, og hun er i gang med at læse hendes bog. Ja. Og den er fucking god, hendes bog, så den kan godt anbefale. Hun har spillet andre. Hvad handler den om? Det handler om hendes liv. Ja. Hendes transformation og hendes ungdom, hvordan det var, og at hun blev mega meget mobbet og alt muligt. Ja. Det er virkelig spændende. Fedt. Og hun er røvlækker også. Ja, altså, det er hun. Og man kan virkelig ikke se det. Du kan ikke se eller høre på hende, hun har været mand. Slet ikke. Nej. Og det er fucking hendes. Det får du da også i det der hormoner, Frederik. Så bliver det også, at man ikke kan høre det. Det gør det. Ja, ja, ja. Jeg tror bare, det er virkelig svært at tro på. Jamen, det er også fordi, Gigi Gordis har jo også sådan en mandestemme stadig. Sådan lidt. Ja, lidt. Det har hun. Ja, lidt. Det er faktisk rigtigt. Det har hun. Ja. Men Kai, kan du huske ham, da jeg viste dig i går? Ham der er kineseren, eller hvad det var, der på YouTube. Nej, han var ham der mørke. Han ja. Han, nu skal jeg lige lukke her. Han er jo heller ikke sådan, han ligner jo lidt en mand. Når man ved det. Ja. Jeg ved ikke, men kan man slet ikke se det på? Nej, overhovedet ikke. Altså, hvis man ikke ved det, kan man virkelig se det. Måske kan man egentlig godt ane det lidt, når man egentlig ved det. Måske en lille smule, men det kan man ikke meget. Ja, jeg lægger sgu ikke mærke til. Nej, vel? Og det er bare virkelig imponerende, at man kan. Men altså, hvad man ikke også kan gøre. Men jeg tænkte også sådan, så tænkte jeg, okay, første gang jeg så hendes video, så tænkte jeg, jeg vil også gerne se en video, hvor hun ikke har makeup på. Jamen, hun har da et billede på Instagram, hvor hun ikke har makeup på. Ja, jeg har set det, og det kan man jo, altså, der kan man lige nå stadig en kvinde. Der er jo noget der, jeg tænkte, okay, man kan gøre meget med makeup, ikke? Men nej, hun ligner sgu stadig en kvinde. Ja, ja.
Men nu har også fået, hun har haft det, hun har fået ekstremt mange operationer, tror jeg. Altså hun har fået et brow lift, og så har hun fået næse, adamsæble, det her, ja, og så er hendes hårlinje, den er også blevet lavet om. Og så har hun fået bryst, og den er lavet. Og ikke mere. Ja, tissegode, ja. Og jeg behøver så ikke få lavet noget mit adamsæble, fordi jeg har ikke noget. Nej, og det er faktisk, der er pisse heldig. Fordi det tror jeg godt, det kan være, du har det lidt. Ja, en lille bitte smule, men det har. Det har jeg ikke. Nej, okay. Jeg kan flie for fanden. Ja, ja, men du kan ikke rigtig se det jo. Nej, det kan man ikke. Det kan man ikke. Jeg ved ikke, hvorfor kunne du sluge? Sådan. Jeg kunne godt sende lidt noget. Men det er ikke sådan, altså de havde det så også totalt fremstående. Ja, der ja, før. Ja. Altså det var virkelig sådan Men det kan ikke fucking mærke til det. Nej, det gør man ikke. Men det er jo ligesom en af de ting, hvor man kan virkelig se, hvis der er nogen, der bliver om, at de stadigvæk har det. Så er det mere tydeligt. På deres adamsæble. Ja. Fuck, jeg har det varmt. Er der egentlig godt varmt derinde? Det er det faktisk. By the way, så laver jeg ligesom lidt purple-ish look i dag. Ej, så blæser det. Det er ubehageligt at høre på. Når der i forvejen er ekko. Nå, prøv at se, hvad den har. Fuck, den er mørk! Min hudfarve var... Nej. Prøv at gøre for bronze. Altså, det prøvede jeg at gøre, men den er stadig fucking for mig. Den her for bronze, den der fik jeg der. Ja. Den er altså fucking god, men jeg kan ikke få den her. Hvad er det for en? Honolulu. Vis det. Det er ikke Honolulu. Jo, det er. Nå. Det er fordi, jo, det er den for normalt, ikke? Ja, I know. Den du tænker på, det er jo Men det, hvad hedder den? Den hedder også Bahamas eller sådan noget. Nej, den er fra, det er den der fra Benefit. Benefit. Hvad er den her? Hvad fanden er den? Jeg synes bare, den hedder Honolulu derfra. Nej, den hedder... Det er fucking god, den hedder. Bakke, jeg kan ikke huske. Bakke! Det var også irriterende dengang der, hvor det var sådan, at jeg købte den her. Og så var det bare sådan, ej, du ville bare fået den af mig, ikke? Ja, jeg har den. Fuck, skulle jeg da have, mand. Jeg bruger den, jeg er ikke så vild med den. Jeg elsker den. Jeg kan ikke åbne den, mand. Det er highlighteren, soft and gentle. Den, de har fået sådan en ny indpakning, og så lukker du den igen, når du kan åbne den. Jeg kan godt åbne den igen, så. Men jeg bruger den, ikke, og jeg har den gamle indpakning. Ja. Jeg synes ikke, jeg er bare ikke så vild med highlighter, tror jeg. Jeg troede ikke, det var den samme, så jeg var sådan, ja. Så var sådan, den har jeg også bare grej. Jeg har den nye, se. Ja, men det er bare en ny indpakning. Ja, okay. Det er også. Det er bare en ny indpakning. Jeg må bare tage den her. Kan vi lave det? Du siger, jeg er færdig med det godt nu. Er den? Mhm. Og du sagde, Christine, jeg ved ikke, hvad jeg skal den, ikke? Nå, men så fortsætter du det bare. Jeg er færdig. Er du? Ja, jeg er så. Men... Hvad det hedder? Nej, men det er vildt nok, og jeg synes faktisk, at det er noget, der skal sådan tages lidt mere fat i. Menneskeligt. Altså, det er ikke noget, der bliver snakket så pisse meget om, men det er fedt, at du sådan er åben om. Det skal man fandme også være. Altså... Fordi... Men... Jeg ved det. Det bliver nice for dig, tror jeg. Du kommer ligesom til at kunne leve din indre bitch ud, fuldt ud. Ja. Hvor er min øjenbrynsfarve? Jeg har en bitch nok i forvejen. Det ved jeg ikke. Hvad har jeg pakket ud? Okay. Det vil jeg sige, at jeg er lidt nok i forvejen. Mhm. Er det godt? No. I'm sorry. Yeah. I'm not sorry. Mhm. Nå, så lige have lidt mere snak om bullshit. Skal vi spamme lidt mere, ligesom nogle af jer, der går op? Det skal vi ikke. Men husk, at I kommer ud for at se os, hvis det er den sidste dag, hvor man kan stemme i dag og i morgen. Jeg ved ikke, om man kan stemme i morgen, eller om afslutningen slutter sådan i nat kl. 12. Det er nok i morgen kl. 12, tænker jeg. Jeg står til slutter den 24. Men så I har resten af i dag, og så i morgen, til at stemme på dem, I synes fortjener at vinde. Husk at gå ind og gøre det, så I ligesom har en indflydelse i det. Motherfucker, jeg har tørret ben. Du har lige været. Ja, du har derfor lige brudt, Frederik. Fy for helvede. Frederik, det lugter. Men det er... Mig og Svind, jeg bare brudt af hele fucking... Ja, du er så klam. Hold det. Du er så klam, Frederik. Hvor langt er du med i make-up? Fordi vi har filmet 18 minutter nu, så det kunne være, at vi skulle til at afslutte. Seriøst? Ja. Jeg mangler din øjenbryn. Du mangler din øjenbryn. Har vi allerede filmet 18 minutter? Mm. Men vi kan da godt afslutte, selvom så kan du bare gøre det der bagefter. Men ja, i hvert fald så begynder jeg at afslutte videoen nu. Tusind tak, fordi I så meget i den her video. Jeg håber, I kan lide den. I må rigtig gerne like, hvis I kunne tænke jer flere af det her, måske med en anden ven. Frederik, han er noget specielt. Det er spændende at høre om, hvad hans fremtidsplan er og sådan noget. Det håber jeg, I har synes. Jeg håber, at I vil sådan, måske kommentere på, hvad I synes om det, om
Måske, ja, det ved jeg ikke. Skriv til Frederik, hvis jeg har noget råd eller andet, eller hvis I måske sidder i samme båd. Eller hvis der har brug for selv nogle råd. Ja, omkring homoseksualitet og sådan noget. Fordi Frederik, han har været, hvor lang tid har du været ude nu? 2 år. Mm. To år? Mm. Ja. Ja. Og i hvert fald så er I meget velkommen til at gøre det. I må også rigtig gerne følge mig på Instagram, hvis I gør det for mig. Snitler. Og I må gerne følge mig på, eller på Snapchat. Min offentlige Snapchat. Hvad fanden er det her for en wave, jeg laver i dag? Det er sådan unormalt. Christine Slot YT, og husk også at følge med på bloggen christineslot.dk. Og så er der gerne tilbage at sige, at vi selvfølgelig snart ses igen. Hej!